Hey dude, jeg er Sigurd. I dag der spiller jeg Darksiders 2. Jeg starter ikke midt ind i spillet, jeg starter lidt ind i spillet, fordi det var lidt svære missioner, som... Ja. Og ja, det var lidt svære. Og jeg vil også lige lære controlsene, og lige nu er jeg i gang med at kæmpe mod ham her. Og jeg vil helst gerne lade være med at dø, ligesom jeg gør lige nu. Det er en meget, meget nødvendig ting at dø, det kan jeg lige så godt sige. Kom her, kom her. Ej, jeg dør nu. Prøv, jeg hjælp dig. Jeg hjælp dig sgu, og så går du til angreb. Shit. Oi, han får mig aldrig. Fuck, det er bare trolling. Nej! Jeg var så tæt på! I så det godt. Jeg var... ...ing... ...tæt på, at... ...king klarer det. Så gør det hele igen. Yep. Så gør det. Hele... ...igen. Så nok bliver godt. Oh god, snak bliver godt her. Oh shit, oh shit. Okay, nu dræber jeg dem, vi dræber dem. Ej, oh, jeg skal bare lige undgå dem her. Prøv, nu hjælper jeg dig, prøv at se, jeg hjælper dig. Jeg gør der ikke noget. Åh, oh, det var for... Nej, jeg kom til. Kom til at slå dig. Så må du undskylde, min herre. Gå væk, din abelort. Jeg hjælper dig. Bum, dø mere. Nej, ikke nu vær, jeg har lige hjulpet dig. For jeg har lige hjulpet dig. Det der, det er bare uhøfligt. Det der er mega tavligt, jeg har lige hjulpet dig, og så bliver du sur på mig. Nu bliver man sur over det. Det der mærkeligt, at blive sur over sådan noget. Jeg kommer nu. Hvad? Jeg rev dit liv! Nej. Nej, nej, nej for helvede. Oh my god, det er besværligt der. Han er ikke sød. Han er ikke sød om jer. Det kan jeg fandme godt sige. Han er ikke spor sød. Min mor, ham her øjlefyren. Se, nu kommer jeg stille og roligt ind. Jeg prøver at hjælpe ham, men han bare sådan lidt af sådan, jeg kan godt lide ost. Så han er bare sådan lidt ligeglad. Jeg fucking redder hans liv. Han er bare fucking retarderet. Du skal ikke skade mig. Jeg har ikke gjort dig noget. Jeg kom bare for at hjælpe dig. Og så begynder du at være uhøflig. Det er simpelthen... Nej, okay, og nu skader jeg dig. Undskyld. Du er virkelig undskyld, men du ved godt, det var et uheld. Det ved du godt. Og jeg ved ikke om det her, hvis I gerne vil se mere af det her, så kan jeg jo, så kan I skrive i kommentarerne, om I gerne vil have highlights, eller historiespil, hvor jeg bare spiller det. Spiller du? Slap nu af! Jeg gør dig ikke noget! Kan du gøre noget for at redde mig selv? Nej! Øj, øj! Nej, jeg dør ikke til det her. Hvis jeg ikke dør, jeg... Nej, det skete igen. Og I må huske at sige, hvis min mikrofon så er for tæt eller for langt væk. Nogle gange må jeg trække, hvis jeg sætter... okay. Det kan man gøre. Okay, nu var det. Okay. Så, nu prøver vi at kæmpe mod dig igen. Og den her gang, så vinder du. Og husk også at skrive i kommentaren, hvis I gerne vil se mere af det her. Hvis der overhovedet bliver til noget. Jeg kan i hvert fald virkelig godt lige spille. Kom her, kom her, kom her. Come on.
Ja, du er dum. Prøv, nu redder jeg dig. For at dø. Brutal dum. Prøv, jeg lader dig lige blive skadet. Sådan der. Så kan jeg tage den her. Færdig. Skade dem lige, så det er let for mig at dræbe. Nej. Nej. Du går væk. Du går væk. Du går væk. Tak. Ja, jeg venter lige på, at jeg ikke er for tæt på dem, så jeg ikke skader dem. Det er måske lidt kedeligt, okay. Slår det bare løs. Kan jeg også alt det? Ja. Jeg kigger lige på dig. Slap. Så. Jeg kan se den der spiller. Jeg har ikke gjort dig en skid! Din møgeunge. Møgeunge. Møgeunge! Woj, shit. Slap nu af. Min herre. Ja, jeg er fuldstændig ligeglad med det der. Af for satan. Jeg gider dig sgu ikke, hvis du er sådan der. Det er sgu ikke sjovt. Nej. Nej. Nej! Jeg dør igen. Oh my fucking god. Hvad er det her nu? Nå, lige meget. Fuck det. Ja, du er god til at slås. Bum! Død, mand. Prøv, der gider jeg ikke mere. Der gider jeg fandme ikke mere. Så nu er det bare... Nej, jeg dør ikke. Hvorfor har jeg ikke brugt det her våben tidligere? Jeg ved du godt, det er bedre. Sigurd, det ved du godt! Det skader 87. Nej, prøv, jeg gider det ikke mere. Prøv, nu vil jeg bare gerne vinde. Prøv, nu går du væk. Kan vi ikke aftale det? Bum, bum, bum. Lad os bare lige aftale, at du dør, ikke? Fuck, noget pis! Oh my god. Det er noget lort. Det er nu, jeg slår ind. Fuck. Fuck. Fuck alt. Fuck, det bliver nu overkamp der. Nej, gå nu væk! Fuck! Åh, det nye våben der, det faktisk fungerer rimelig godt. Åh, det der fungerer ikke særlig godt. Shit, der nu, jeg flipper! Nej! Jeg var så tæt på! Så! Det er nu, det spændende sker. Au, for satan! Nå, er det nu, jeg dræber dig? Bum! Bum! Ej, shit! Gå nu væk, mand. Nej, jeg klammer dårligt, mand. Jeg klammer mig helvede. Okay. Nej. Åh. Nej! Fuck! Noget lort! Okay, fordi jeg får en nøgle, så har jeg fundet ud af, at jeg skal over. Tror jeg. Sådan der. Og så kan jeg slippe for dig. Du var fandme svær at kæmpe mod. Har jeg ikke været her før? Skal jeg nu bare hele vejen tilbage, eller hvad?
Skal jeg fucking hele vejen tilbage igen? Det er løgn. Skal... Fuck, kom nu væk. Okay, nu vil jeg lade være med at klippe så meget som muligt. Og bare... spille, og nu kan jeg fucking sikkert komme derhen. Kan jeg sikkert komme derhen, mand. Endelig! Og det var det eneste, jeg skulle. Så jeg bare kæmpe og kæmpe. Så ingen nytte. Fuck det hele. Okay, nu prøver jeg at lade være med at... ui. Nu prøver jeg at lade være med at... er det klippe for meget der? Roll. No. Kom, kom. Kom, min fine ven. Du skal derned. Hvorfor kan du ikke komme lige præcis derned, hvor du skal? Tak. Jeg gjorde det. Godt, jeg var bare ud af det her kloster. I vil ikke vide, hvor lang tid jeg har været herinde. Ej, det var det, der var bare mærkeligt. Okay. Hvad? Var det ikke bare en nytte? Er lige gået det her ting nytte? Eller hvad fuck siger? Hvis jeg ikke får noget af det her, så er jeg jo nødt til at klippe. I lortet. Jeg fandt ud af det. Ja, yeah, sådan der, okay. Nu skal jeg sikkert prøve at lade være med at klippe. Så kan vi måske lave en, en sag ud af det her, hvis jeg gerne vil have mere af det her. Så det er gjort. Okay, så tager jeg bare videre. Oh my god. Nej. Nej, sådan der. Sådan der. Nu skal vi se, om Sigurd han kan klare det. Okay, skal vi tro på Sigurd? Vi tror på ham. Vi tror på mig. I can do it. I can fucking do it. Det ser det. Det er let nok. Så med den der. Okay, jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Du er der nu. Det ser da mega let ud. Prøv, det er easy. Vi går bare nu her. Ja, prøv. Fucking let at kæmpe mod, ved I godt det? I er ingen problemer. I er ingen problemer. Det jeg er mere gange stærkere end jer. Sådan der. Sig det som nøgle, der kan åbne alt. Nej, det er ikke nøglen, der kunne åbne alt den, vi havde. Så nu er vi stokt her. Så er vi to. Hvad sker der? Nothing. Det var bare tilfældig brummen. Nå, herhen. Det ser det lidt ud. Altså, hvis vi glæder med at dø, så ser det lidt ud. Det er sgu easy. Det er jeg ikke lige så godt sige, det er sådan lidt et spam-spil. Men i hvert fald spam, kapper man så gode. Hello. Hvorfor er du ikke død endnu? Kom så, rundt, så kom rundt, sådan her. Kom så. Dør du? Okay. Jeg ved, jeg har nogle problemer med det. Åh, oh, ja.
Okay, men smart it down. Shadow, okay. Bought the shadow bombs. Daddy. Let do make a lead. Det der var ikke der så. Det der var utroligt dumt. Så nu i kommentarerne, så kunne det ikke få noget at sigte ordentligt. Nej, det behøver jeg ikke. Det optager jeg selv. Så er det lige det der fra. Gør det så ikke det her for at få en eller anden... Nå, gør det sikkert for at få en nøgle eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Der ligger nøglen. Åh, men for helvede. Det er det, der sker så godt, når du ikke lige kigger på, hvad du skal. Bare ved tætte. Det er easy. Hvorfor er det så let der? Okay, det var ikke så let, som jeg lige troede. Det var lidt sværere end forventet. Det er da ikke, hvad jeg skal. Nu skal vi se Sigurd fale brutalt. Det er da ikke, som man gør. Okay, Sigurd, du kan tydeligvis ikke finde ud af det her. Sådan der, nu gør jeg det. Bum. Og det gjorde? Ingenting. Nej, nu What? Hvorfor kan man det? Nå, jeg tror måske jeg forstår. Nu tager jeg lige dig. Nu tager jeg lige dig, sådan der. Det kommer nu. Du tager lige herover. Så hvis man nu gør sådan her. Vent. Du gør det præcis det samme. Jeg ved. Jeg tror, jeg ved præcis, hvad jeg skal gøre nu. Hvis jeg tænker rigtigt. Først så skal jeg tage den her. Så skal jeg kaste på den her. Så den der falder op. Nej, nu du skal ikke der nu. Og så kommer du med mig. Så. Jeg tror jeg, den her, hvis den er her nu. Ja. Så åbner den der. Ja, nu forstår jeg det. Så kan vi få den her ud. Nu giver det hele mening. Kan vi få den her ud? Så kan vi sætte den derover. Når vi sætter den. Så kan vi derover tage den der. Spring den der op. Og så kan vi tage den over til den anden hul. Hvis I forstår mig. Hvis I ikke forstår mig, så kig med i videoen. Jeg tror, I godt kan forstå det. Flest af jer i hvert fald. Så åbner den. Så kan vi nemlig få den her væk herfra. Væk med den. Okay, hold op. Hold op. Nej. Kom her. Nej. Hvad laver jeg? Fuck, er du. Kom her nu. Yes. Vidste. Sådan der, så kan vi få fat i nøglen. Så. Så skal vi bare finde det der hul. Noget. Og så kan vi åbne den op. Ja. Ui. That was easy. Det hele giver mening for mig. Action. Jeg tror, det sker noget. Nej, det er bare mig. Jeg er lidt usikker ved at gøre det her, men nu gør jeg det bare.
Jeg ved ikke, hvad jeg lige gjorde. Ah, det er jo. Godt at vide. Det giver mening. Så er vi herover. Det er her. Vi er op her. Yes. Op her. Nej, hvad lav? Fuck, så var jeg tændt på, hvor galt det er. Okay, sådan der. Nu ved vi det. Så nu ved jeg ikke, hvad der sker. Nu skal vi sikkert op her. Og det er lortehul. Det er ikke sådan, man kommer op i et lortehul. Det er sådan, man kommer op i et lortehul. Nej, det er sådan, man ikke kommer op i et lortehul. Vejledning til, hvordan man kommer op i et lortehul. Kom for Sigurd. Nu så jeg. Hvis altså han kan finde ud af det. Det kan han sgu. Han ved, hvad han laver. Håber han i hvert fald. Det er nu, Sigurd ikke ved, hvad han laver. Og han bliver lidt forvirret. Hvad sker der nu? Hvis I ikke klarer det i den her video, så hvis I kan se, hvad man skal gøre for at gøre det, der er sikkert nogen, der... Sikkert en eller anden, der sidder derude sådan, oh my god, der er så indlysende. Kig lige der. Nej, nu vil jeg forestille mig. Men det ville være fedt, hvis det var livestream. Så kunne I skrive lige nu, og så kan jeg gøre det i en video. Men jeg ved, den her video, den bliver alt for lang, og det er ikke godt. Nu hopper vi ned her. Så. Åh, vi kan stadig komme ud. Vi kan gøre sådan her. Og nu vil Sigurd gerne snart ud herfra. Sådan der. Mange tak. Åh, dejligt. Oh shit, der sker et eller andet. Oh shit. Prøv at se, glæder jeg til, at folk der snakker i det her spil. De har den fucking sygeste accent. Nogle mennesker. Ha. Oh fuck. Altså, kan jeg mod Tjern eller eller andet? Ja, det er ikke fordi, jeg har gjort det før. Sigurd er så klog, at han ej, for sådan er han vælger. Og lad være med. Øj, gør det, han skal. Øj, fuck. Det er en ultimativ kamp, det her. Ej, det er ikke en ultimativ. Sikkert langt fra den ultimative. Nu kan jeg skade dig. Det var det for sent. Så kloger jeg. Og for satan. Jeg gør det altid for sent. Nej, gå væk med dig. Nej, gå nu væk med dig. Nej. Øj. Okay, nu tager vi den hårde. Mit hoved. Bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Oh shit. Og alle sammen, jeg skal lige huske at sige, glædelig 8. december og glædelig fredag. Det er altså godt at sige. Du må gerne stoppe med det der. Cause I'm gonna win. I'm gonna lose. Sådan her taber du. I Darksiders 2. Jeg synes, jeg gør et rigtig godt arbejde med at tabe. Oh, fuck! Nu skal vi se, at jeg skal gå og tabe sidste sekund.
jeg er ikke bare god. Jeg tabte i præcis... Fuck! Sidste sekund. Tabte jeg. Ikke sidste sekund, men jeg er så lidt liv. Åh, jeg vil nu så godt igen. Jeg bor... Oh my god, vi kan ikke springe over den her. Okay. Nu venter. Ja, kom så. Der er vi der igen. Chan eller Khan. Okay, jeg kalder dig for Khan. Og det lyder over. Det lyder ikke særlig sejt. Oh shit. Oh shit. Jeg har lige fundet ud af, at Eamon han... Han inviterer mig til et party, og det er vi i gang med, og nu kan Eamon, han kan blive rigtig glad over, at han kan høre mig flippe fuldstændig ud, og jeg kæmper imod en eller anden lorteboss, jeg kalder for Karen, fordi den hedder Charen eller et eller andet. Jeg kalder den for Karen, og det er fucking svært, og nu har vi Eamon med os. Er det ikke rigtigt? Ja. Og jeg bliver fucking sur over det her. Advarsel, hvis I har headset, skru meget ned. Ja, det skal jeg måske også skrive i video. Det skal måske skrive, ej, det er ikke engang clickbait jo. Altså clickbait, det er jo når man skriver en falsk. Vi ved ikke engang, hvad man kan kalde det, teksten eller hvad man kan sige. Ja, man lyver og gør det spændende, så ser folk det, og så er der intet om det. Det er clickbait. Fuck! Holy shit, Sigurd. Det var lidt... Men den her video skal hedde Sigurd Rager som Gaming. Ja, og det bliver måske lidt en highlight-video. Og husk, jeg siger det for 5.000 gange. Lige hvorfor. Men jeg vil bare for at minde jer om det. At I skal huske, hvis I gerne vil se mere af det her. Fordi så spiller jeg det bare alene. Og nu så kæmpe... Nu er jeg nået til at kæmpe mod Karen igen. Kom så, Karen. Kom så. Han er sådan en bombe. Der brænder. Jeg er politi, det er derfor, jeg ikke slukker branden. Branden, hvor er brandmændene, når man har brug for dem? I brandmandland. De er nice i... land. De er i Lalland, de er! Lalland, de er! Det ser virkelig slemt ud. Det ser virkelig slemt ud. Sådan indre dele af bygningen brænder. Fuck. Selve en... Indvolden af bygningen. Jeg tror aldrig, jeg vil sige indvolden af bygningen. Og Eamon, når jeg lægger den her video op, så skal du se, hvorfor jeg bliver så sur, fordi den her bossen er helt umulig. Okay, jeg glæder mig til at se videoen. Ja. Åh, død din... Sigurd, min controller ryster, og bygningen er nede. Så fordi brandmanden er i brandmandland, så er bygningen af. Ej, hvor er det, fordi de er i Lalandia? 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 Kan I gætte, hvor det er? Og er det Bonbonland? Det er sådan, det er den reklame! Fuck den reklame! Det er da fandme dum! Jeg kender den reklame, men han siger også tre, gåder. Han gav sådan fem gåder. Så var jo sådan bare mærkeligt. Så står med min mor, min far og min lillesøster. Okay, hvis der er nogen... Jeg tror og hvis ikke... Kigger on... Jeg tror ikke, men hvis der er nogen... Kigger, hvis du kigger ordentligt, så er det, de går... Og så er det, der står Lalandia, det de viser i baggrunden. Oh my god. Så det, du så på TV, står der også Lalandia. Ja, så det er slet ikke svært gæt. Hvis man virkelig ikke kan finde ud af det, så er det to ting. Du er en idiot, du er en fiasko. Du er virkelig bare en fiasko. Ja, og du, eller du måske ikke kan lære. Så jeg er sikker på, at når den reklame kommer, så var en hel masse børn, der så... Det er Lalandia! Kunne jeg godt forestille mig. Og så er der en hel masse børn, og så er det Lalandia! Ligesom
også de der børne shows, hvor man skal sådan, kan du gætte, hvor Henrik er, eller sådan noget. Ligesom Dora Explorer, kan du huske det? Ja, og det vil jeg... Ja, alle har set Dora Explorer. Jeg kan huske, jeg elsker det. Og alle sammen har set Svampe og Firkant. Ja, hvem har ikke set det? Men Dora Explorer, det er sådan rigtigt... Hvis man ikke har set det, så har du virkelig nogle mærkelige forældre. Ja. Men jeg så også det, Dora Explorer sådan... Hvor er det der? Og sådan, de står fucking lige ved siden af det, var sådan, hvad fuck? Og så ser jeg alle bare, det står der! Det er med et hul, og så er der sådan et Geico-træ, der tager størstedelen, og der er et Geico-hul i det. Ja. Nu skal vi se Sigurd dø. Nu dør jeg. Det går. 3, 2, 1, nu. Nej, det gør jeg ikke. Jeg gider ikke at dø. Nej! Hvad er det for noget lort? Nogle gange, når du skriger, så er det, jeg kører alt. Så da du sagde lololololol, fordi jeg skrev det, ikke? Så hørte jeg kun lololol, og så hørte jeg, jeg skrev, you suck. Så jeg skrev, you. Så skrev jeg kun you. Okay, nu skal jeg fortsætte, nu dræber jeg ham. Nu skal jeg, nej, jeg dræber ham, mener. Sigurd? Ja? Der er ingen, der lægger mig til det, men... Hvad er det, der du ved det godt, men der er masser, der ikke tænker på det. Der står de der ingredienser, okay, det er bare de her ingredienser. Men der, men der er størstedelen ved ikke engang, hvor de der ingredienser kommer fra. Næh, de er bare sådan... Og der er nogle ingredienser, der hedder noget sindssygt fancy, så tænker jeg, det er ikke slemt. Og så er det der sådan noget, der hedder noget sindssygt fancy, og hør, hvad det er? Mm. Det er sådan noget, det er lavet af bæverens numse. Hvad er det lavet af? Det er vanilje. Fordi det smager mere som vanilje end selve vanilje. Hvis du spiser vanilje i de tarte bæver for deres gode ja, bagel. Jeg skal røge, okay. Prøv at tænke at gå ind til en bæver og sige, du har fucking god røv. Hvor forestiller det? Det var fucking mærkeligt. Kom bare sådan en mand hen til en bag og bare siger, du har en god røv! Så ikke bare, fucking mærkeligt. Jeg vil gerne til sådan en mand, der bare siger til sådan en bag, du har en god røv. Det var fucking sygt. Ja, og så er der sådan en, så at bageren rent bare forstår, hvad han siger, og så er sådan, fucking, what the hell are you talking about? Nej, jeg er snart under! Jeg skal fucking vente! Nu skal vi se, at Sigurd fail! Fucking dig! Din... You suck! Jeg er der lige om lidt. Jeg har fucking mange sommerfugle i maven lige nu. Hvis jeg taber det her, jeg fucking flipper. Ja! Hvor meget vil du flippe? Jeg vender nu. Jeg er lige vundet. Nu vender. Yes. Fucking endelig. Jeg brugte. Så. Sikkert, jeg har to automatiske pistoler som mine pistoler. Fucking lang tid. Nu er jeg klar det. Men! Oh, get ready. Men, jeg tror bare, jeg siger farvel for den her video. Så ses vi en anden god gang i min næste video. Hey!